Hey folks, jeg er Kasper fra Filmgutten. Lige med en lille unboxing af noget nyt post, jeg har fået. Og det her, det er tre kuverter, jeg har fået fra Uganda. What Hollywood Pictures. Action is cooming. Oh, jeg glæder mig til at se, hvad det her er. Jeg har bestilt, havde bestilt lidt forskelligt derfra her. Så lad os se en gang. Det er altid spændende at se, hvad de laver af gøjler og ting og sager her. Hold da op, de er godt nok lukket ordentligt, den her. Sådan der. Og Hollywood Pictures var jo også dem, der lavede Who Killed Captain Alex, som jeg var svært glad for. Drop the bomb, man! Der er ikke mafia! Kommando! Kommando! Den første her, det er en, der hedder Ivory Trap. Jeg har fået, og igen, det her, det, jeg aner ikke, hvad det er. Det er kun noget, fordi jeg synes, at det her, det er den grad noget, der skal støttes. Altså, jeg elsker sådan nogle independent labels her. Den er signeret af, ja, har ubetinget ingen idé om, hvem det er. Det kunne så gang være, den hed engang Kirsten Hyttemeier. Har absolut ingen idé, men det er jeg sikker på, det ikke er. Så er der et klistermærke. Wakaliwood, Uganda. Og så de kommer i sådan nogle plastiklommer her, og det synes jeg er fuldstændig fair. Står der noget på den her? Nej, det gør der ikke. Der var sådan et lille stykke pap, der lige var med til at lige holde den inde her. Så ja, Ivory Trap var den ene ting, jeg fik her. Natiti Ramon Film Productions. Nej, den er måske altså engang. Press Audio Language for Different Language. Nå, hold da. Og VJ Emmy er også med, ham der var kommentator på den første af dem. Nå, så er der en mere. Lad os se, hvad den indeholder af spæs, gak og løjer. Må den ikke, den indeholder det, som den skal. Lad os se en gang. Den indeholder Capitano. Action has begun. Så en gang, så kan jeg faktisk se, at den faktisk mangler. Jeg faktisk mangler på det, hvad jeg har, fordi jeg faktisk også bestilte den, der hedder Black Girl, tror jeg, den hed. Men det kan være, at den kommer på et tidspunkt. Det gør den forhåbentlig. Så ja, her. Og der gemmer sig noget lidt andet inde i her. Der gemmer sig en lille, lille... Ej, det er en lille magnet, ser det som om. Ha! What Hollywood? Fedt. En lille hjemmelavet magnet her. Og så står der... Lad os se engang, der er også et stykke pap her. Og så står der lidt om... This DVD was produced. This DVD was produced by Hollywood. If there's a problem with this disc, kindly send us an email. Så bla bla bla. No, there's no menu on this DVD. Most of the customers of Uganda have either lost or broken their remote controls. So it helps if the movie just starts. The director's commentary begins right after the feature film. Thank you for supporting. Det var sandelig så lidt. Så en gang, så har vi disken herinde. Sådan der. Capitano, the action has begun. Ja. Og igen, signeret af Axel Strøby. Så er der den... jeg nænder næsten ikke at åbne den her, fordi den er, det der lille klistermærke på. Jeg synes simpelthen, det er for fedt. I love it! Lad os se, hvad har vi her. Det er en lille beer coaster. Ser det ud som om? En lille beer coaster. Lavet med sådan med cut og... Eller hvad hedder det, sådan en slags hvad hedder sådan noget, decoupage, er det ikke det, det hedder? Det er så hyggeligt. Og så et klippet klistermærke med What Hollywood. Så jeg kan se, at jeg mangler den, der hedder Black Girl, som jeg også bestilte. Det var den bestilte, jeg bestilte tre derfra, men det kan jo være, at den kommer garanteret. Så ja, et klistermærke med What Hollywood, Uganda, endnu et klistermærke, en lille magnet, som der skal ud og hænge på køleskabet, absolut. En lille beer coaster. Og så to film, som jeg også glæder mig til at se. Se om det er lige så stor
værdi som, eller lige så underholdende som Who Killed Captain Alex. Så ja, det var det for den her gang. Håber I nåede videoen. Hvis I gjorde, like og subscribe og del hele lortet. Hvis I vil, så vil jeg selvfølgelig være en lykkelig mand. Så lykkelig som man overhovedet kan blive her i den her juletid. Især når jeg har så mange dejlige mennesker, der følger med derude der. Så ja. Get to the chopper! Commando! Daiga Mafia! Okay, det er fantastisk, vi ses. Hej hej!